Hej Nikolaj. Lige en hilsen fra mig. Tak for det gode samarbejde. Jeg ønsker dig alt godt fremover. Det har været en fornøjelse. Men jeg tænker, hvis du skal drikke Pepsi Max, så drik dog nogen med smag. Lemon eller lime. Det har været en fornøjelse af dig engang, og jeg ønsker dig virkelig alt godt. Håber du kommer forbi en gang imellem, så stik hovedet op. Knus, og en dejlig sommer til dig. Hej Nikolaj. Jeg håber, du får det rigtig godt der, hvor du kommer hen. Tak for godt samarbejde igennem mange år snart. Alt muligt held og lykke og god vind fremover. Hej. Hej Nikolaj. Første gang jeg mødte dig, så var jeg sådan lidt, fuck, ham er jeg bange for. Han er godt nok sur. Men det fik vi heldigvis lavet om på. Jeg vil sige tak, fordi jeg fik lov til at lære dig at kende. Tak for din support altid, og din stemme, når vi har haft brug for det. Jeg håber, du får det godt det nye sted. De er i hvert fald virkelig heldige, at de får lov til at være kollega med dig. Jeg håber, at du får en dejlig sommer, og at vi ses et andet sted end på Ødsted Skole. Hej Nikolaj. Jeg vil bare ønske dig held og lykke på din fremtidige vej, og sige tak for rigtig mange gode år på Ødsted Skole. Tusind tak for hjælpen, både til mig og til Søren. Vi kommer sgu til at mangle dig mange gange det næste lange stykke tid. Men jeg håber, det bliver godt og sjovt. Alt det der nye, du skal have gang i. Og så synes jeg, det var sjovere med en kartoffelmark som baggrund. Vi ses. Hej du. Hej Nikolaj. Tak for, at du har været sådan en god kollega igennem de 4 år, jeg har været her. Du har altid været den, som man har kunne gå til. Du har altid været den, der kunne finde løsninger, hvor vi andre har rodet lidt rundt. Og du er altså også dem, der altid har haft overblikket. Og jeg er lidt spændt på, når du fortsætter på Ødsted Starup, hvem der så kommer til at have det overblik. Jeg kommer i hvert fald til at mangle en, jeg kan gå til. Så jeg vil sige, at Ødsted Starup, de er vanvittigt heldige af at få dig som medarbejder. Du har været du er en mega god kollega og en mega god ven, og jeg har virkelig lært meget fra dig og kunne tage tingene stille og roligt, som du kommer og tænke, vi skal nok få det løst. Så som en sidste farvelhilsen, så synes jeg, at du lige skal have sådan en omgang total fin L'Oreal. Skal vi lige have den her ud? Der. Den sidder godt fast. Så er vi klar? Det er fint igen. Held og lykke ud på Ødsted Starup. Vi ses. Kære Nikolaj, så smutter vores eneste ægte Fynbo fra vores legendariske Fynbo Trio. Det bliver altså en tynd kop kaffe herfra med os resterende pseudo Fynboer, men altså, så er det jo meget fint, at det alligevel bliver forbudt fra næste år. Hvem skal nu diske op med det eneste rigtige hjemmebag, som jo selvfølgelig er brunsviger? Leverer ufattelig tør farhumor på det helt rigtige tidspunkt. Og også minde mig om min helt super fantastiske kørsel, som åbenbart ikke er så fantastisk, som jeg selv synes. Spøg til side. Du bliver altså virkelig savnet. Ikke kun fordi du har gjort hverdagen lidt sjovere, men også fordi du er den kollega, der altid har formået at bevare roen, når lukket brændte. Også bogstaveligt talt, der er ikke mange, der kan få kaos til at virke helt udramatisk, men det har du altså haft en særlig evne til.
Det var der især brug for, dengang vi havde vores legendariske 9X, hvor maden hang på væggene. Hvem husker ikke dem? Og hvordan vi overlevede det år, det forstår jeg faktisk stadigvæk ikke. Tak for alle grinene, de skæve kommentarer og for at være bare irriterende. Du har været en kæmpe gevinst som en kollega, og vi kommer til at mangle dig super meget. Det bliver altså svært at udfylde det her tomrum, som du kommer til at efterlade. Det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Så kan jeg indse, Flemming Ingoen her hænger lidt med nabet, men rigtig meget held og lykke på Østerstarp. De får altså en super god kollega, som de kan glæde sig til. Hej Nikolaj. En lille hilsen fra mig. Jeg holder stadig på. Nej. Men kommer til at mangle en hulemakker. Og en til at udfordre i rullehockey. Hvilket stadig står ved magt. Vi skal have revanche, og hvor jeg ikke rammer asfalten igen. Alt godt herfra. Efter omstændighederne jo. Jeg glæder mig til at høre fra dig igen. Vi har jo arbejdet sammen i rigtig mange år. Vi kom jo med en måneds mellemrum og blev dansklærer og matematiklærer i den samme klasse. Vi har altid arbejdet rigtig godt sammen, synes jeg, og jeg kommer til at savne dig utrolig meget. Vi har altid kunne regne med hinanden, og vi har haft en god arbejdsfordeling. Vi har kunnet stole på hinanden, og haft rigtig mange minder sammen også. Vi har været i København flere gange på lejrtur, og vi har også været i Skagen. Og haft rigtig mange oplevelser sammen. Så det bliver hårdt at komme til at undvære dig nu her. Men der var jo også en periode i vores samarbejde, hvor jeg måske søgte lidt andre græsgange, fordi jeg vil gerne have mere skotte. Jo mere skotte jeg kan få, jo bedre. Og jeg ved ikke, om du måske blev en lille smule fornærmet eller jaloux, fordi det endte faktisk med, at du fandt en yngre model, og så blev jeg kørt ud på et sidespor. Så kom der en ny dansk makker. Ja. Ja. Men der er jo ting, som Helene og jeg aldrig har fortalt dig. Ja, eller hinanden. Ja. Siden jeg blev ansat, Der har der været en tilbagevendende frygt for os. og det er jo fagfordelingen. Ja. Alle andre var optaget af fag og skemaer, men vi var optaget af én ting. Hvem får Nikolaj? Vi sagde altid, at det var lige meget, men det var det Overhovedet ikke, nej. Hvis den ene fik flere timer med Nikolaj, Så begyndte den anden straks at regne på, om det måtte kunne laves om. ja. Og ironisk nok, så var det altid matematiklæreren, der måtte regne den ud til sidst. Og lad os være helt ærlige. Det gjorde altså ikke noget godt for dit ego. Tværtimod. Vi har nok selv været med til det. Vi har også holdt ud. Blandt andet dit ego. Dine farjokes. Efterhånden kom vi jo til at grine af de der far-jokes. Og nogle gange, fordi de var sjove. Ja, og andre gange så var det egentlig mest fordi, nu er de endelig slut. Men ved du hvad? Der findes rigtig mange matematiklærere, Og der findes mange teammakkere. men der findes kun én Nikolaj. Tak, Nikolaj, fordi du altid har været den rolige. Og den loyale, Den, der altid lige tog en ekstra tand. ja. Og den, der altid kunne holde styr på 2 dansklærere på en gang. Ja. Så vi har jo længe gået og tænkt over, hvad giver vi en mand som dig? Ja. Du synes jo i forvejen ret godt om dig selv, kan vi godt afsløre. Ja. Ja. Og blomster, det var måske lige for småt. Ja, og vin, det er også for kedeligt. Så vi gjorde det eneste rigtige. Ja, vi har nemlig købt en titel til dig. Du er nu officielt Lord Nikolaj Nordtorp Christensen. Tillykke! Tillykke med det. Og selvfølgelig følger der jo et lille stykke jord med. Vi har tænkt, at hvis dit ego skulle have et lille hjem, Så måtte det næsten være dit eget gods. vi håber bare, der er plads nok. Til både dig, Og dit ego.
Tak for alt, Nikolaj. Vi kommer virkelig til at savne dig. Og hvis dine nye kollegaer de nu spørger, hvorfor du kalder dig Lord, Så siger du bare, at 2 dansklærere endelig gav op og anerkendte det, du hele tiden har været overbevist om. Vi kommer til at savne dig, Nikolaj. vi kommer til at savne dig rigtig meget. Ha' det godt. Ha' det godt.